Du kommer fra en forening imod sort arbejde. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur. I et røvsygt villakvarter for eksempel. Og så er der en eller anden småberuset taber her, det man kommer gående. Så springer vi frem, og så tæver vi ham med tagspær og mursten, som vi har købt uden regning. Og hvad gør I så, når I har smadret ham med tagspær og mursten? Så putter vi rockwool i munden på ham, og så knipper vi ham. Så han kan se, hvor fucking meget det krasser i munden, mens man bliver knippet af en anden mand med elefanthud på. Men hvad har rockwool med sort arbejde at gøre?